Velkommen til videoen. Mit navn er Christian. I sidste uge der så man et fald på aktiemarkeder rundt omkring i verden. Bare det her fald, vi havde i sidste uge, jamen det var nok til, at rigtig mange investorer, især nye investorer, de begyndte at frygte rigtig meget for deres investeringer. Det er en tendens, jeg ofte ser, når der kommer de her små fald, som nu engang er uundgåelige. Det er lidt som om, at der er rigtig mange, der har den her forestilling om, at når man køber aktier, jamen så kan det kun gå en vej, og det er opad. Og så lige så snart der kommer et lille fald, som det vi så i sidste uge, jamen så panikker rigtig mange. Jeg så rigtig mange kommentarer rundt omkring på forums, inde på Facebook, inde på de her aktieforums, hvor folk de nærmest frygtede for, at nu ville de komme til at miste alle deres penge, fordi deres investeringer var faldet i værdi. Og det har givet mig en inspiration til den her video, hvor vi skal se lidt på, hvad man kan gøre for ligesom at mindske den her frygt, som kommer, når man nu investerer i aktier. Hvad er det for nogle valg, man kan tage, så ens risiko blandt andet bliver minimeret? Men vi skal også snakke om investeringsstrategi, fordi det er min holdning, at hvis man frygter, at aktiemarkedet har haft en fald, bare sådan 3 dage i træk, og det er nok til, at man er ved at panikke, så tror jeg, at der er nogle ting i ens investeringsstrategi, som man skal kigge meget nøje på. Derfor vil jeg komme med nogle råd til det i den her video. Jeg vil også fortælle jer, hvad jeg personligt selv har gjort, blandt andet her i sidste uge, hvor vi altså havde det her kortvarige fald på aktiemarkedet. Og hvis man følger mig her på kanalen, så lægger man måske mærke til, at nu har jeg rent faktisk også fået et bord, ligesom en rigtig YouTuber. Og jeg har selvfølgelig også stillet nogle elementer op, som man jo skal have, når man nu er YouTuber. Men lad os se på nogle af de her ting, som man kan gøre for at væbne sig mod den her frygt for fald i aktiemarkedet. Jeg tror, at der er rigtig mange, når de går i gang med at investere, så gør de det lidt hovedkuls, uden rigtig at tænke over, hvad der er den korrekte investeringsstrategi for dem. Fordi hvis man får den her følelse af, at det var noget rigtig dumt, man har gjort, bare fordi at aktiemarkedet er faldet et par procent over nogle dage, jamen så er det der, hvor jeg mener, at man burde genoverveje sin investeringsstrategi og måske se på nogle metoder til, hvordan man kan minimere sin risiko, eller måske få en bedre spredning af sine investeringer, sådan så den her frygt måske ikke bliver så stor i en, når der kommer de her uundgåelige fald i aktiemarkedet. Det første, vi skal se nærmere på, det er, hvordan du rent faktisk kan minimere din risiko. En fejl, som rigtig mange og især nye investorer gør, det er, at de ikke har nok spredning af deres investeringer. De har måske kun investeringer i få firmaer, eller måske kun i et enkelt aktie, fordi man har hørt godt om den her aktie, og så har man bare tænkt, jamen det er en sikker måde at så tjene penge på. Men det er altså ikke den bedste løsning, når vi snakker investering. En ting, man kunne gøre for at minimere ens risiko så meget som muligt, det er at købe brede indeksfonde. Det er en løsning, jeg selv bruger, for på den måde at så sprede sine investeringer så meget som muligt. Det er også en meget let måde at investere på, fordi ved bare at købe et enkelt værdipapir, jamen så kan du altså få eksponering mod rigtig mange forskellige virksomheder, nogle gange op til flere tusind virksomheder, ved bare at så købe et enkelt værdipapir. Så hvis man som mig er måske lidt den dovne type, jamen så er det her altså en rigtig let måde at så få en god bred spredning af sine investeringer. Nogle eksempler på det her, det kunne være, hvis vi for eksempel tager nogle investeringsforeninger, så er det sådan noget som for eksempel Spareindex, Index USA Growth, som er et indeks, der dækker det amerikanske marked. Så kunne det være en ETF, som for eksempel MSCI Europe eller S&P 500, det her indeks over fra USA. Det kan også være nogle endnu bredere indeks, altså hvis man for eksempel bare ønsker at have et enkelt værdipapir, så kunne det være sådan noget, hvis vi snakker investeringsforeninger som Spareindex Index Global Aktier, hvor du altså her får investeringer i en lang række både udviklede og lande under økonomisk udvikling. Altså ved bare at købe det ene værdipapir, så får du altså eksponering mod flere tusind forskellige virksomheder over flere forskellige sektorer og i flere forskellige lande. En ETF, det kunne være sådan noget som MSCI World eller ACWI, som er de her meget brede ETF'er, hvor du altså også får eksponering ud over det store brede aktiemarked. Det er altså rigtig lette måder, hvorpå du kan få spredt dine investeringer og dermed så minimere din risiko så meget som muligt. En anden ting, det kunne være sådan noget som at investere i obligationer. Jeg ved godt, at sådan noget som obligationer, det er ikke noget, der giver et særligt højt afkast, hvis noget overhovedet, og det er måske lidt mere kedeligt at så investere i sådan noget som obligationer. Men især hvis man har den her frygt for de her fald i aktiemarkedet, så er det at for eksempel at have en lille portion eksponeret mod obligationer, det er noget, jeg blandt andet selv vælger, jamen det kunne altså være en rigtig fornuftig løsning. Især set i forhold til bare at have pengene kontant, fordi der jo blandt andet er de her negative renter, som man ofte skal blive mødt af nu. Så dermed så kan sådan noget som at investere i obligationer, jamen det kan også være en løsning for på den måde at så minimere ens risiko så meget som muligt. Nogle hurtige eksempler på det, det kunne fx være Xtrackers Government Bonds, som er en bred indeksfond, der dækker statsobligationer på det europæiske marked. Det kunne også være sådan noget som obligationer fra det amerikanske marked, der kan du blandt andet få en gennem iShares. Det er blandt andet en, jeg selv investerer i, netop for det her, for at få lidt mere spredning af ens investeringer og for at minimere ens risiko så meget som muligt.
En tredje løsning, det kan jo også være simpelthen bare at så blive kontant, altså lade være med at investere for sine penge. Man siger sådan populært set, at man skal ikke investere penge, man ikke kan tåle at tabe. Og det betyder selvfølgelig ikke, at man nødvendigvis kommer til at tabe sine penge, fordi man går i gang med at investere. Men det er bare så en meget psykologisk god ting, og så sådan ligesom erkende, at okay, jeg investerer de her penge, det er faktisk nogen, jeg ikke har brug for i den nærmeste fremtid, så jeg kan egentlig godt tåle at tabe dem. Fordi på den måde, så rent psykologisk, så bliver man så heller ikke så bange for at komme i gang med at investere, og man bliver heller ikke så nervøs for de her kortvarige fald, der nu engang kommer i aktiemarkedet. Og udover det, så er det heller ikke særlig smart at så investere penge, som man ved, man skal bruge i den nærmeste fremtid. For det kan godt være, at man siger, hov, jeg skal ikke bruge de her penge de næste 3-4 år, men så efter den tid, jamen, så skal jeg måske bruge dem på udbetalingen på et hus. Men det er så bare ikke særlig smart, fordi vi ved ikke, hvornår der kommer de her markedsfald. Vi ved ikke, hvornår den næste finanskrise kommer. Det er ikke noget, der er nogen, som kan forudsige. Og hvis den nu kommer i næste uge, og man så står og skal bruge de her penge inden for en kort periode, jamen så kan det sagtens være, at man ikke har det beløb, man nu engang troede, man ville have til den her udbetaling, eller hvad det nu end måtte være. Så lad være med at så investere penge, især hvis du ved, du skal bruge dem, eller hvis du ikke kan tåle at tabe dem. Og udover det her, så er der også en masse andre ting, man kan investere i. Ofte når vi snakker investering, så er det tit det, som folk fokuserer på, det er kun aktier. Men der er også sådan noget som for eksempel kryptovaluta, det er også noget, jeg selv investerer i. Så er der sådan noget som rights, altså den her måde, hvor du kan få eksponering mod noget ejendomsinvestering, uden du rent faktisk behøver at så gå ud selv og så købe fysiske ejendomme. Der er jo selvfølgelig også muligheden for, at du selv kan gå ind og så gå i gang med at komme i gang med ejendomsinvestering ved selv at købe ejendomme. Så kan det være sådan noget som for eksempel guld og sølv. Det kan man jo også investere i. Det kan være kunst. Der er en lang række ting, man også kan investere i. Det behøver ikke nødvendigvis altid at være aktier. Det er også vigtigt, at man tænker over ens investeringsstrategi, så man ikke bare hovedkuls kaster sig ind i det her med at begynde at købe aktier. Det gælder også, selvom man bare køber indeksfonde eller laver nogle af de her lidt brede investeringer, som jeg snakkede om. Fordi det er vigtigt at have en plan for, hvordan du sådan rent praktisk skal investere sådan fremadrettet. En af de bedste måder at investere på, og noget som rigtig mange anbefaler, inklusive mig selv, det er at følge den metode, der hedder dollar cost averaging. Dollar cost averaging, det betyder, at du investerer kontinuerligt, du investerer for nogenlunde det samme beløb, og så gør du det uanset, hvordan markedet måtte arte sig. Så selvom der kommer de her kortvarige fald, eller der er hurtige stigninger i aktiemarkedet, eller hvad det nu som udgangspunkt måtte være, jamen så investerer du bare sådan nogenlunde, som du er vant til. Så hvis du nu for eksempel har en plan om, at du kan investere 3.000 kroner om måneden, jamen så gør du det kontinuerligt, eventuelt på den samme fastsatte dag hver måned, og så gør du det uanset, hvordan aktiemarkedet arter sig. Fordi når man kigger på de statistiske tal, så dem, der bare følger den her løsning, jamen de klarer sig statistisk bedre, end dem, der prøver at time markedet, dem, der frygter at investere, når der er nedgang i aktiemarkedet, eller når der er finanskriser. Nu kunne man se bare blandt andet i sidste år i marts måned, hvor vi havde det her meget store og hurtige aktiefald. Der var rigtig mange, der frygtede at så investere efter det, fordi de tænkte, nu er det ikke et sikkert tidspunkt at så investere sine penge. Men hvis man ved lidt om, hvordan aktiemarkedet det udviklede sig efter det her fald, jamen så ved man også, at det var altså et tidspunkt, hvor man kunne tjene nogle hurtige penge, hvis man bare havde sørget for at så investere efter faldet her var sket. Så den her måde at investere på, det er nok en af de sikreste metoder, du kan følge, når du investerer i aktier. Dernæst så er det også vigtigt, at man har en langsigtet investeringsstrategi. At investere kortsigtet, for eksempel 2-3 år, det er ikke noget, jeg vil anbefale. Hvis man skal have succes med at investere på så kort sigt, så skal man være rigtig god til at kunne læse markedet. Man skal nærmest være det, der hedder daytrader, altså hvor du handler på daglig basis. Fordi når man kigger igen på de statistiske tal, selv professionelle investorer, de kan ikke engang slå det gennemsnitlige aktiemarkedet. Så folk, der prøver det her med at time markedet, oftest så vil de få mere ud af bare at så investere i brede indeksfonde og så følge markedet stille og roligt. Så have en langsigtet investeringsstrategi. Og med langsigtet, så vil jeg mene, det er minimum 10 år, men gerne meget mere, altså 20-30 år. Fordi når man tager højde for den her rentes effekt, så har det altså rigtig stor betydning, hvor lang tid du investerer ud i fremtiden. Lad os tage et eksempel. 3.000 kroner investeret om året i det gennemsnitlige aktiemarked over en periode på 40 år, så vil værdien af dine investeringer have en værdi på lige omkring 10 millioner kroner. Og det er, hvis vi tager højde for den her gennemsnitlige årlige stigning, som har været på lige omkring 8% set tilbage de sidste 90 års tid cirka. Så det er rigtig vigtigt også at tænke over ens investeringslængde. Og hvad gør jeg så egentlig selv? Jeg har lavet en video, hvor jeg viser hele min investeringsportefølje, så hvis du vil vide sådan i detaljer, hvilke værdipapirer jeg investerer i, så kan jeg anbefale dig at tjekke den ud. Der kan du klikke på linket heroppe i hjørnet, eller du kan klikke på linket nede i beskrivelsen. Men jeg følger som udgangspunkt den her dollar cost averaging strategi. Altså jeg investerer hver eneste måned kontinuerligt, og så investerer jeg i rigtig brede indeksfonde,
primært i aktier, men jeg har også investeringer i obligationer, og jeg har også begyndt på i år at så investere i kryptovaluta. Jeg kan rigtig godt lide at have sådan en rigtig bred investeringsportefølje, netop fordi jeg gerne vil have den her minimering af risiko, og for at få så stor spredning af mine investeringer som muligt. Jeg har også en lang investeringsstrategi. Jeg regner ikke med at skulle bruge af mine investeringer før om rigtig mange år, fordi jeg gerne vil have, at rentes effekt, jamen den ligesom skal jeg kunne gøre sit. Sådan så i sidste ende, så er størstedelen af værdierne af mine investeringer, det er primært rentegevinster. Derudover så gør jeg også det, at jeg oftest har nogle penge, nogle ekstra penge stående, som jeg kan bruge til at købe ind en gang imellem, hvis der er et fald i aktiemarkedet. Det var også noget, jeg gjorde i slutningen af sidste uge, efter vi havde haft det her fald rundt omkring i verden. Der tænkte jeg, at det var et godt tidspunkt at så bruge nogle af de her ekstra penge, jeg har gemt til sådan en situation. Så jeg valgte at købe op i S&P 500 gennem den her ETF fra iShares. Og derudover så valgte jeg også at købe lidt ekstra kryptovaluta for de resterende penge. Og grunden til at gøre det, det er jo fordi jeg ved, i hvert fald når vi ser sådan historisk set, jamen så stiger aktiemarkedet altid over tid. Så ved at der er de her kortvarige nedfald i aktiemarkedet, jamen så ser jeg det bare som om, at nu er aktierne på et tilbud, og dermed så er der en mulighed for at kunne få endnu mere ud af sine investeringer ved at investere nogle af de ekstra penge, jeg har haft stående. Så jeg følger jo selvfølgelig den her dollar cost averaging strategi, altså jeg investerer kontinuerligt, men jeg har også nogle ekstra penge stående nogle gange, som jeg så kan finde på at så investere, når der kommer de her lidt kortvarige fald i aktiemarkedet. Men ellers som hovedreglen, så investerer jeg sådan kontinuerligt for den samme dag hver eneste måned. Det her, det er jo bare min måde at investere på. Jeg anbefaler altid, at man laver sin helt egen investeringsstrategi, og man investerer på den måde, man har det bedst med. Skriv rigtig gerne hernede i kommentarfeltet din investeringsstrategi, altså hvad er det, du lægger vægt på, når du investerer dine penge. Hvis du kunne lide den her video, jamen, så giv den rigtig gerne et like, og abonner gerne her på kanalen, hvis I vil følge med i fremtidig indhold. Jeg udkommer med videoer hver eneste uge her på kanalen. Mange tak, fordi I så med. Til vi ses igen næste gang, kan I have det rigtig godt. Hej.